I vækker mig. Ja, tak. Godmorgen. Vores sidste dag i Wicked i LaLandia, del 3, sidste del. Det var en fed dine 3 dage at være her. Og nu skal vi hjem igen. Det var en dyr omgang, men det var værd at være i. Så kæresten er i gang med noget kaffe og rundt til stykker igen. Og vi skal nå at komme, vi skal nå. Vi bliver hentet her kl. 10, ikke her. Vi skal op i LaLandia. Der bliver vi hentet. Så men det var sjovt at være med i alle de der forlystelser. Og vandrutsjebaner og alt det der. Så jeg er glad for, at I så med. Og det sker ikke så meget i den her video. Det er bare en afslutning. Men jeg kunne godt have brugt lidt mere tid på det, synes jeg lidt. Men det er også fint nok. Jeg er ikke et morgenmenneske. Det er sat. Jeg var træt. Jeg kunne sove til klokken 2. Mia! Hun skræmmer livet af mig. Det havde jeg ikke set komme. Står ud for vinduet og banker. Nå, lad os komme videre. Er det ikke så, man skriver den der måned, vi er inde? Jo. Juni. Jeg vil have helt kaffe og mælk i. Jamen, godmorgen. Vi har lige opdaget en ny opdagelse her i dag. Vi skal ikke hjem før den 20. Det vil sige, at vi skal ikke hjem før i morgen. Så vi har pakket alt muligt, og vi troede, vi skulle hjem i dag. Så nu skulle vi have tjekket. Kloven! Hvor dum er man også, ikke lige? Nå. Skål. Tag noget brød. Ja. Så, nu er vi på vej ned til LaLandia igen og bade. Og det bliver så hyggeligt, at vi har... Hvad så? Bright med Britney. Hendes kælenavn er Bright. Og vi skal i hvert fald ud og svømme igen og prøve den nye Twisters. Du er blevet helt vild, men ikke også skat? Ja, jeg synes. Du skal huske at passe på. Du må ikke sidde fast. Nej, ligesom i går. Nej, jeg sad faktisk fast i går. Det gik faktisk panik. Ja, vi kunne ikke rykke, fordi Mia var så tung, så hun sad fast. Og hold da din hjælp. Nej. nej. Vi sad fast, og vi blev nødt til at rykke rundt, inden de andre kom hen imod os. Så det var fedt. Eller det var ikke fedt, det var panisk. Men vi kom der igennem baglæns ud. Det er min blog nu. Ja, det er min blog. Så, ikke nu. Men vi ved ikke, om vi kan komme til at blogge. Fordi at det må vi ikke inde i selve LaLandia. Eller Aquadome. Eller det må vi ikke. Men vi kan godt blokke, når der, vi er derinde. Når der, vi går op til badeland. Men ikke når der, vi er inde i Aquadome. Nej, det må vi ikke. Det kan være, der kommer en lille update om det, når vi er færdige. Ja. Så, det var godt lidt. Vi må have det godt derude. Hej! Hej! Så, nu venter vi på maden. Og du bliver bange for den her ting. Hold op! Og vi sidder helt herop, hvor udsigten er flot. Så
Og der var en god dag, vi var nede og svømme, og det samme, så videoen bliver nok ikke så lang, fordi nu gider jeg ikke at gentage det samme igen. Og vi skulle faktisk have været en nat mere. Vi har bare ikke tjekket ordentligt på papirerne, så... Men, og jeg har glemt min børste. Ja, Mia har glemt sin børste. Hvorfor har det så sådan her ude nu? Så, men vi vil nyde os mad, inden den vibrerer, så jeg ikke taber min telefon, så den går fuldstændig i smadret. Så, hej. Den ser lækkert ud. Salat og sådan noget. Pulled pork og almindelige bøffer med pomfritter og cola. Så det er rigtig lækkert at spise. Jeg spiser. Hvorfor skal I være så nysgerrige? Skål. Au. Skål. Skål. God. Hej igen. Så har vi været hjemme igen. Og så er vi på vej derop igen endnu. Og vi glæder os at sove lidt og sådan nogle ting. Jeg kan godt nok være træt efter at svømme. Og så vil vi gå op og få noget at kigge lidt. Spise noget aftensmad. Og nyde vores sidste dag. Den her gang. Nej, den her gang er det ikke fake. Der skal vi hjem. I morgen. Så er vi inde og spise og drikke inde på restaurant Plaza. Det er ikke det samme som den der over. Den er også Plaza. Den hedder Plaza Takeaway. Det er en restaurant her. Så får jeg en Grimbergen. Dobbelt. Og mere får en Cola Zero. Så, og så venter vi på maden. Og det er faktisk ret dyrt herinde, så jeg blev nødt til lige at overføre nogle penge, som jeg ikke måtte. Jeg tog fra min ferie, så jeg håber ikke, det gør noget af. Ja. Så nu glæder vi, at vores mad kommer, så... Om et lille øjeblik for de allermindste, Monkey Tonky Show kl. 7, kl. 19. Trylleshow med Herr Plys. Husk klokken 7, klokken 19, trulleshow med Herr Plys, og jeg håber at se jer alle sammen igen. Nu
skal vi have et par gode sange sammen med Monkey Tonky og Maja. Er du klar til den første sang, Monkey Tonky? Ja. Yeah. Er du klar, Maja? Ja. Yeah. Og I er klar til at høre godt efter? Ja, yeah, så går vi bare i gang. Husk at klappe alt det i hjemme, så bliver vi rigtig glade. Her kommer den første sang. Så er Monkey Tonky været en syv for alle. Så er det nu. Vi skal synge, vi skal klappe, vi skal trille. Jeg synes, I klapper rigtig godt. Bliver ved med det. Nu kommer vers nummer... Du er bare skæld. Ui! I må godt lige klappe jer selv. Det var rigtig gode. Wow! Love it! Kom her, Maja. Giv mig det lige. Moment. I vil også kigge med.
Det er hårdt. Nu skal jeg køre kampen mod Mia og mig ned ad den. Hvem tror du, der kommer først? Eller længst frem eller først? Det ser vi. Så! Ikke nogen! Jeg skal lige... Så! Er du klar? 1, 2, 3... Nu! Hey! Yay! Lidt fremme, nej, men du kom hurtigt frem først. Men jeg kom længst ud. Jeg vandt! Yay! Nu er det altså den aller sidste dag i LaLandia. Det er helt underligt, ikke? Jo. Og vi har pakket. Og igen. Og så skal vi hjem. Ærligt. Det er ikke løgn. Ikke sjovt. Jeg slikker. Jeg gider sgu ikke gå ind og kigge på papirerne i morgen tidlig, og så skal vi være her i dag igen. Nej, vi skal hjem i dag den 20. i morgen. Vi skal til Grøn Koncert på fredag. Nej. Okay. Så, men vi går til Køjs nu. Og jeg ved ikke helt. Giv mig min dyne. Og vi vil se godnat herfra. Jeg kan ikke se mig. Og I må sove godt og drømme behageligt. Og der var sgu da lys. Sådan. Og så ved jeg ikke, om jeg filmer i morgen. Det er nok kedeligt. Det finder jeg nok ud af. Kedeligt. Du er aldrig kedelig. Nej, det ved jeg. Så. Men vores sidste video er i dag så. Og I må have det godt. Og tak fordi I så den. Vi synes lige, at vi vil lige kysse godnat. Så I kan se, hvordan vi gjorde det. Ja. Godnat, mennesker derude. Hej hej.